Miller. Ja, det var Miller Glamočak fra Bosnien-Herzegovina, der sagde hallo. Og det er altså Bosnien, der står for tur nu. Det har været ret fantastisk, at det nu fjerde gang landet er med i denne her festival, til trods for de traumer, der har været den på den politiske og menneskelige scene. Men Grand Prix har altså været tid til, og her tager vi et mere fredeligt vy i Bosnien-Herzegovina end normalt i diverse tv-aviser. Når vi så forsvinder fra Bosnien-Herzegovina om et øjeblik, er det for at sætte fokus på Norges rolle som værtsland for den årlige Nobelprisuddeling. Og det er der, vi er nu. Amelija Glamočak, der skal synge for Bosnien-Herzegovina, er i virkeligheden fra Kroatien og et af de store navne i hele området efter en 14 år lang professionel karriere. Det er sang nummer 21, Za našu ljubav, eller For vores kærlighed. Og vi skal have nu, og held og lykke med på vejen, for Amila af Bosnien-Herzegovinas præsident, Alija Izetbegović. Sretno Bosna i Hercegovina.